De største begivenheder, det er helt klart, at vi skifter navn fra Roco til Assa Abloy Opening Solutions. Og så er det klart, vores konsolidering af produktionen og lager i Sverige, det bliver nogle store udfordringer, men det er noget, der er med til at sikre fremtiden for vores virksomhed. Og derfor så tror og håber jeg på, at låsmedlemmerne vil tage godt imod det og hjælpe os i den periode. Vi har faktisk rekordantal deltagere i år, 2018. Der er vi 117 mennesker i dag. Og det var først på lidt tur, at man kom til nummer 3 med 1.911 fremgang. Og Roco låseteknik har lavet et resultat på 3.910 point. Okay. Og hvem er så måske den helt store vinder af den her pris? Det er som en. Sateco Virkvold, hvor mest? 7.910% er Sateco vækstet med i 2017. Den havde jeg ikke set komme. Hårdt arbejde og en lille portion held, tænker jeg, i forhold til, når man byder ind med de rigtige produkter, og har man ramt kunden med det, de ønsker. Hvem er nu den helt store vinder af fremgangsmekanikken i 2017? Hvor bruger du udtænkt det? Værsgo, Ruben. Tak for det. Det er meget ærgerligt trofæ. Store og små, gode blandordninger, gode mellemordre og sådan noget, der giver jo alt sammen lidt på i det hele. Så det er jo godt nok det hele. Og vi glæder os rigtig meget til at se jer igen til næste år.